Hej, i dag vil jeg lave et forsøg. Til det her forsøg skal du bruge en teske, bagepulver, frugtfarve, en flaske og et låg til flasken, sulfo, eddike og en beholder til at hælde eddiken op i. Og hvis du ikke har noget tøj, som du kan farve på, eller som du vil have farve på, så vil jeg råde dig til at lade være med at bruge frugtfarve eller noget. Det er selvfølgelig ikke det her tøj, jeg tager på derude. Men du starter med at tage eddiken her. Lad os lige filme noget på det, og ikke på mit hoved. Og så tager du 3 dråber frugtfarve. Og så når det er farve, sætter du det her til siden. Og så tager vi Pepsi-flasken frem, eller flasken. Så tager vi vores bagepulver her og åbner det. Den er svær at åbne. Bum. Så skal du bruge 2 teskeer bagepulver. At det er det nok. Putte noget sulfo i. Så skal du lige putte noget Så skal du lige putte noget sulfo i. Godt. Så lukker vi lige tingene her. Og nu skal du lige begynde at tage brillerne på. Tager du eddiken her med frugtfarve i. Herned. Bum. Hvor låget? Det skal vi også lige finde. Er I klar? Og du lukker den og ryster den. Så stopper jeg lige videoen, og så den er i gang, når jeg er udenfor. Nej, nu kan du sige. Okay, hej. Eller nu har jeg taget noget tøj på, som jeg har. Det er okay med bliver farve. Ikke mine bukser og mine sko. Men lad os prøve. Min hund skal ikke lige have noget af det her. Okay? Er vi klar? Oh my god. Godt fliser, der skal jeg lade. Hey, jernrøret.